noget grisefedt eller sådan noget. Dem skal vi prøve at smage. Chocolate rings decorated with colored sprinkles. Jeg bytter resten af din, Malle. Er du ved at kaste op over det? Squishy. Meget blød. Hej. Vi sidder lige her, Valde og jeg. Det er Valde. Min mindste søn på 9 år. Ja. Vi har købt, Valde og jeg, vi har været ude og købe alt muligt juleslik. Altså noget, som bedsteforældrene altid havde i slikfadet juleaften, som bare var mega ulækkert. Jeg tror, det her det hed engang sådan noget grisefedt eller sådan noget. Dem skal vi prøve at smage. Ja. Og så har vi købt snebolde. Dem kender vi. Dem kan vi godt lide. Så har vi købt marcipansnitter. Dem kan vi også rigtig godt lide. Ja. Kan du? Nej. Nej. Så har vi købt den her mega kedelige, som altid også er, min mor gør det faktisk og stadigvæk, har sådan en britsblanding i hendes juleslik. Det eneste, der er godt her i, det er de der, hvad hedder det, chokoladerosiner. De er gode. Så har vi selvfølgelig købt dem her også. Slikstokke. Og dem er vi faktisk heller ikke helt fan af. Vel? Nej, det kan være, at de egentlig bare skal hænge på juletræet. Så har vi lige købt en juleskum, og det er fordi, at jeg personligt ikke er særlig vild med juleskum, så jeg tænker, at det bliver en, Valde kommer til at spise, når vi er færdige. Så har vi købt de her. Vi kunne ikke finde de originale, så vi har købt de her fra Lidl. Sådan nogle, hvad hedder de? Julekranse, eller hvad hedder de? Chocolate rings decorated with colored sprinkles. Nu kommer Nora også ned, det kan være, at han alligevel gerne vil være med. Og så har vi købt sådan nogle her, dem synes Valde, vi skulle have. Det er ikke traditionelt juleslik. Jeg tror, det er sådan nogle fyldte chokolader, og man skal spise med en ske. Det synes han kunne være lækkert. Skal jeg lige hente en ske så? Jeg tror, der sker med. Ja. Det tror jeg. Nå. Og vi har besluttet os for, at vi rater slikket. Også. Vil du være med, Nora? Nej. Jeg vil lige sige hej. Hej. Det er Nora på 10 år. 10 år. Jeg er virkelig dårlig til alder på mine egne børn. Jeg kan huske, hvad årstal de er født, men jeg kan ikke huske, hvor gamle de er. Så det er skide godt. Hvad skal vi så starte? Hvad skal vi starte med? Du bestemmer. Du vælger først, så vælger jeg nummer 2. Så synes jeg... Det er... Marcipansnitter? Ja. Dem har jeg glædet mig til. De har bare lagt og ventet på, at jeg skulle smage dem. Men det har jeg ikke. Okay. Vil du gerne være med nu? Så skal vi jo rykke lidt. Vi starter med marcipansnitterne. Ja. Tag en. Okay. Klar? Ja. Jeg går lige med. Jeg bytter resten af din, Valde. Er du ved at kaste op over det? Du har godt. Marcipansnitterne. Dårlig. Det var dårligt. Hvad rater I? 2 ud af 10. 2 ud af 10. 2 ud af 10. Hvad vælger du, mor? Jeg kan jo godt lide marcipan. Men altså, okay, jeg vil sige, hvis man laver dem selv, så smager de jo 100 gange bedre. Så jeg giver dem... Jeg synes faktisk ikke, de er ret gode, dem der fra Spangsberg. Så ja, jeg tror, jeg giver dem 6 ud af 10. Yes.
Skal vi prøve konfekt? Eller slash grisefedt. Det lyder bare lidt federe at sige konfekt, ikke? Grisefedt. Det tror jeg, det hed, dengang jeg var barn. Og jeg har ikke nogen idé om, hvordan det smager, for jeg har faktisk aldrig selv synes, at jeg lige havde lyst til at smage. Squishy. Så tager jeg en rød. Nu har jeg, okay. Jamen, skål så. Ja. Meget blød. Dem kunne du godt lide. Dem kan I godt lide. Så må vi få en rate så. 5 ud af 10. 7,5. 7,5. Der er jeg altså godt nok på en... jeg siger... Jeg kan ikke lide dem. Kan du ikke? Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke lide det der... Jeg vil ikke have dem, når det er marcipan. Ja, jeg havde håbet lidt på, at de var så lidt mere faste i det. Men det var sådan nogle... Ja, hvad? Skal du vælge? Okay, så tager jeg... Julegum. Jeg har kun købt én, for den her bare tager en bid alle sammen. Jeg starter. Okay. Hold da. Syv ud af 10. Hvad siger du? 8 ud af 10. 8. Jeg er kun en 3'er. Hvad? Jamen, jeg er sgu ikke så vild med de der juleskum, der jeg synes, det er helt noget. Det vælger jeg. Okay. Jeg vælger. Snebolde. Snebolde. Jamen, så prøver vi den. Kan du lide dem, Melle? Ja, også fordi det smager nemlig ikke ret meget marcipan. Men vi kan bare tage den her. 8,5 ud af 10. Ja, det er en 10 ud af 10. Du kan ikke sluge den. Du skal lige tygge på den først. Ja. Den er altid en vinder. De er så gode. Man køber dem i 2 mini nu. De er så gode. Nå. Så dig så vælger, Nora. Ja. Britsblandingen. Det kunne være, vi skulle hælde den op i en skål, faktisk. Her er det jo bare, at man tager det, der lige falder ind. Dem her, den kan jeg ikke huske, hvad i. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det her, mor? Det er chokoladerosiner. Ja, det skal jeg. Det smager bare godt. Er der skum i det, mor? Det ved jeg ikke. Jeg tager den her. Okay, så tager jeg den her, som jeg ikke ved, hvad er. Der er skum i. Dårlig chokolade. Den der var bare chokolade. Altså, jeg tror, det her det er sådan nogle mandler. Ligesom dronningemandler, eller hvad det hedder. Mhm. Den er med skum i. Det er meget dårligt. Ja, det er dronningemandler. Og det her, det tror jeg bare er chokoladeknapper. Dem ved jeg ikke lige, hvad Det er bare chokolade. Ja. Hvis det er mægler. Okay. Ja. Hvad rater I? Så er det en britsblanding. Hvad kan den? Den der juleskum der, eller den her, den giver jeg 3,5 3,5. ud af 10. Det gør jeg. Det var overhovedet ikke en rosin. Ej, hvor blev jeg skuffet. Er det ikke? Hvad er det så? Men der er et eller andet inde i. Sådan ligesom... Det er mandler. Nej. Kiks eller noget. Ja. Men jeg ved, om det så kun dem med mørk chokolade, der er rosiner. Men er godt noget.
Det er mørk chokolade-rosiner. Jeg er godt på. Ja, fint nok. Kun lidt lys. Chokolade. Ja. Nå. Men jeg synes faktisk, den er overraskende god nok, sådan en britsblanding her. Men Altså, det er jo ikke en, jeg vil købe som fredagsmør. den jeg bedst kan lide, det er nok den her. Ja. Jeg kan bedst lide. Den her, den giver jeg 6. Kan du bedst lide dem her? Okay. Jeg giver den 7 ud af 10 som en britsblanding her. Jeg synes faktisk, det er godt nok. Det er meget. Altså, Er det? Ja, det er en 4. Ej, men jeg holder ved 7, for der er jeg giver den lidt for enhver her i. Jeg Jeg giver giver, en 4. jeg giver den 6, 4 og 7. jeg vil give den 5. Så er det mig, der skal vælge. Skal vi ikke tage dem der til sidst? Jo. Så var valget jo ikke så svært, vel? Nej. Nej. Der er stadig slikstokke. Så har vi de her chocolate rings, decorated with colored sprinkles. Sprinkles. Ikke Pringles. Sprinkles. Du har Pringles på hjernen. Det kan du godt bare godt lide, det der klamme noget der. Det er godt. Nå. Tag en chocolate ring. Eller sådan her. Du skal jo nok vise dem, hvor der er grønne på. Det er ikke min stil, det her. Det er ikke din stil. Nej. Nej, det er heller ikke min. Hvad siger du? God. Okay, jeg giver dem... 6. Nej, jeg lægger den ikke tilbage. Jeg giver dem 3 ud af 10. Jeg giver en 4. 6. Og hvad siger du? Jeg siger en 4,5 ud af 10, tror jeg. Ja. Okay. Last but not least. Eller, nå. Hvad? Men de ser sådan her ud. Meget søde. Ja. Snemænd. Selvfølgelig sådan nogle små træs. I skal ikke åbne. Nå. Yes. Nej. Jeg tror bare, du skal lige bide toppen af. Ui. Som en kinderchokolade måske. Der er sådan noget gul ned i. Eller hvid. Det her. Ej, den er lidt blød, hva'? Det her. Ja. Det kan jeg lide. Hvad, det kan du ikke lide? Det er så godt. Nej. Hvad siger I til den? 4,5. Det er jo meget godt. Jeg siger Men det er nok fordi, det er... Det er køleskab. 6,5, hvis der ikke var så meget det creme i. Det er sådan noget køleskab. Ja, Så men vil jeg jeg bare tror, give den en 6'er. jeg tror altså også, de er bedre, hvis de lige har været i køleskabet. De er bedre end. Så status på juleslik. Er vi fan af juleslik, eller er vi Nej. ikke? Nej. Vel? Nej. Faktisk bare hellere sådan noget blandt selv snoller. Ja. Ja. Lige ud over marcipanen selvfølgelig. Marcipanen, det er godt. Ej, ikke de der snitler, men... Det er Snibboldene, det bedste, de der er... Snibboldene, de er de bedste. Altså, det vil smage det er lidt godt, det er de bedste. Jamen, så fik vi jo klaret det. Så siger vi bare, Vi ses. vi ses. Tak for i dag. Ja. Og så vil vi lige få ryddet op her. Alt det rod. Ha' det godt.
Hej.